skovle. Nederst en 40 cm skovle med hydrauliskskifte til rendegraver. Her ligger et skifte til gravemaskinen S70 Encon skifte. Der ligger en 30 cm til hydrauliskskifte til rendegraver. En 30 cm med et lille hydrauliskskifte til en minigraver. Det er nok omkring 2 til 3,5 tons. 52 skov Beko snabærskifte til rendegraver. Telefon. En 80 skov med snabærskifte. Et lille skifte til minigraver. 2,5-4,5 tons. Der er omkring 82 skov der med et lille hydrauliskskifte til minigraver. 30 cm skov med et lille hydrauliskskifte til minigraver også. Det er 2,5-4,5 tons. Og der 2 tilskovler 1,5 meter til 3 tons gravemaskiner til 4,5 deromkring. Altså Beko snabærskifte, det er lille til minigraver.